Klokken er 7:40. 38. Vi skal til London! Nej, I skal ikke. Nå, nej. Hvad så? Til London. Nej, vi skal ikke. Vi skal til Birmingham. Vi skal til England! Sådan, ja. Han kommer ud af badet med ærm omkring sig. Ja. Langt mørkt hår, lidt sådan med lidt krøller. Slet ikke? Nej, langt. Nej, sådan kort. Men det er sådan her krøller. Kort med krøller, så. Og så lidt krøller. Det kan jeg sparke selv i pikkemændene. Det er godt. Okay. I overlevede. Ej, alt blev sådan i min hjerne. Det kan jeg ikke klare. Nu skal Oliver til at springe ud af skabet. Mor! Hvad? Et skab kan godt være bøftet. Ja, Michael? Michael! 112. Var det fedt, hun minderne tilbage. Fuck, hvor var det fedt, den svedeste tid. Fuck, hvor var det fedt. Fuck, hvor var det, ja, det var så fedt. Jeg så fucking hot at gå på højskole. Det styrede for hårdt, ja, det var big time. Så ryst din røv, så det var så fedt. Jeg så fucking hot at gå på højskole. Det styrede for hårdt, ja, det var big time. Så ryst din røv til den her. Men pludselig kom dagen, hvor vi skulle sige farvel. Alle stod og græd, og selv lærerne var med. Folk udvekslede telefonnummer, så vi kunne snakkes ved. Vi skal holde forbindelsen ved lige i al evighed. Fuck, hvor var det så fedt. Jeg så fucking hot at gå på højskole. Det styrede for hårdt, ja, det var big time. Så ryst din røv, ja, det var så fedt. Jeg så fucking hot at gå på højskole. Det styrede for hårdt, ja, det var big time. Så ryst din røv til den her. Hej.